Hej, jeg hedder Thomas Rode. Jeg vil vise jer, hvordan man kan lave nogle lidt anderledes madder med Svanesøs stenalderbrødsblanding. Jeg skal vise jer, hvordan man laver lidt anderledes mad med Svanesøs stenalderbrødsblanding. Jeg har et stykke stenalderbrød. Jeg smører lidt citronmayonnaise. En helt almindelig mayonnaise, jeg har lavet med avocadoolie, citronsaft, citronskal og karamelliseret bagt hvidløg. Der lægger jeg lidt avocado ovenpå. Jeg har lidt laks. Det er fersk laks. Det kunne være letrøget laks. Det kunne være saltet laks. Det kunne rent faktisk også være et stykke gravet laks, hvis man havde det. Jeg vil gerne have den rå. Jeg kommer lidt salt. Lidt olivenolie. Lidt citronsaft. Henover. Radiser. Høvlet peberrod. Og lidt purløg. Det her, det må da være verdens bedste avocadomad. Velbekomme.